Kan han ikke? Stuntman Bobby! Så kommer hoben med til dem. Ej. Kom så, Mathias. Nå, mand. Nå, mand. Nå. Nemlig. Jeg tager kameraet med ned. Du gør så. Jeg har været nede en gang. Jeg har gået ned en gang. Fuck! Wow, shit! Spøgelsepar. Det er ekstremt glat, mand. Jeg havde kamera med, fuck, det var vildt, mand. Dan han hoppede derfra og gled mig ned på filmen. Du ser jo et, Bobby! Jeg skal fandme vildt små børn, vel? Mathias, jeg har kameraet med ned. Fatter ikke, du tør. Hvorfor? Jamen, du er sygt bange for det. Nå. Du skal køre med mig. Kør med... Ej. Jamen, jeg tager det herfra. Du er syg i hovedet, Bobby. Jeg tror, du ikke vælter, Bobby. Du skal køre med, siden jeg har nogen landmænd. Hold nu kæft, mand. Det tør jeg ikke. Jeg tænker på, at jeg falder og... Jeg har kørt ned af en gang. Jeg har faktisk to gange. Vælg. Jeg håber, hans bukser flækker, altså. Ej, kom ud nedad. Jeg har gjort det 2 gange nu. Med den her. Hvis nu falder han. Hold da kæft, Mathias. Jeg kan bare lave den igen for 600 kroner. Jeg tør ikke køre ned nu. Ja, det tror jeg faktisk. Jeg prøver lige at stoppe den.